Ja, hejsa og halløj, og velkommen til endnu en omgang her inde på Primitiv Plus-serveren, som jo er min egen, hvor jeg spiller indtil videre ikke med så mange. Cirk og en fyr, der hedder Crimson, som ikke laver YouTube. Cirk laver også YouTube. Det er indtil videre kun os, men vi bliver flere. Det er i hvert fald planen. Så, og det er et rigtig, rigtig møgvejr. I dag havde jeg tænkt mig, at vi skulle lidt videre og... Hvad er egentlig det, jeg har liggende der på bordet? Nå, det er nok bare pynt. Ah, det ligner, I ved, det ligner de der, når man smider et eller andet. Jeg synes da ikke lige, jeg har smidt noget, jeg er lige kommet ind. Men i dag, der skal vi på dyrejagt. Vi skal have tæmmet os et dyr, og det er et bestemt dyr, at jeg er ude efter. Og lad os lige starte med at kigge en gang, hvad kræver den. Det kræver noget sten, noget fiber og noget læder. Jeg skal se, om vi ikke har nogle af de her ressourcer. Jeg har været lidt inde og høste ressourcer. Og sten. Og nu skal jeg lige vende mig til, at vi er næsten lige siddet og spillet med Minecraft. Har vi ikke noget sten? Jo. Det er sten, og så hvad var det så mere, vi skulle bruge? Vi skulle bruge fiber og strå. Nu bliver det da i hvert fald godt værd, mindst det. Fiber og strå. Vi skal nemlig bruge nogle boliger, for vi skal have også en fugl i dag, venner. Fiber og strå. Har vi ikke noget af det? Det kan det simpelthen ikke passe. Solen er på vej op, og den er simpelthen solopgangen herinde på The Center Map er bare så flot. Vi får hurtigt farmet også noget fiber og noget strå. Det er ikke det, der skal tage lang tid. Sidste gang, der var jeg jo med Crimson nede og hente obsidian, og vi fik testet en masse pile, og der var ikke rigtig noget af det, der virkede. Det var sådan lidt... Det var lidt surt. Det var lidt øv. Det skal jeg blande en røm. Skal vi lige tage. Det er sådan lidt... Jeg er lidt spændt på at se, hvor mange fejl der er i det her Primitive Plus. Jeg har faktisk prøvet at undersøge lidt efter, at jeg er bange for, at der er en hel del fejl i spillet. Så må vi se jo. For det er sådan noget, der irriterer mig. Hvis vi ikke kan bruge de ting, der er, så er det sådan lidt op, så er det lidt op ad bakken. Men lad os lave 5 stykker af dem her. Og 6 så. Okay, så vi laver 6 af dem her, ikke? Sådan der. Fordi at de er altså super gode, når man skal ud og... Og hvad hedder det, til en Pteranodon, for det er det, vi skal have. Vi skal have sådan noget at flyve med. Og skal jeg se engang, har jeg taget noget narkotik på mig, det tror jeg. Ja, det har jeg. Og vi har også nogle pile. Vi vil godt lave nogle tranquilizer. Vi laver bare alle 35. Jeg tror ikke, vi skal bruge så mange. Så jeg vil lige, mens vi venter på, at det der bliver craftet, se om der skulle være nogle sten. Det er lidt svært at se her, synes jeg. Nu har jeg fået level igen. Jeg er faktisk ved at komme højt op i level. Der, sten. Vi laver lige lidt flere pile, hvis vi kan få lov. Og lidt mere strå. Sådan der. Okay, jeg skal gerne komme med til flint. Jeg er ret ligeglad med sten. Iron er også godt. Iron er super fedt. Det vil vi gerne have. Masser af iron. Og så det der claystone der. Det på et eller andet tidspunkt, så finder vi nok ud af, hvad vi skal bruge det til. Der er så mange ting, nye ting i det her Primitive Plus mod, som I skal huske er gratis. Så hvis I spiller Ark i forhånd, jamen så er det gratis for jer at hente det. Og man henter det bare ind på Steam, som en DLC. Sådan. Kan vi så lave nogle pile også? Nogle helt almindelige pile. Det kunne jeg faktisk godt lige tænke mig nogle flere af. Hvor mange kan vi lave dem? Hvad er det, vi mangler? Det er fiber. Men det kan vi hurtigt få noget mere af. Vi samler lige lidt mere fiber. Jeg vil godt lige have lidt mere almindelige pile med. Og buerne, de er okay. De er okay. Vi skal også til at have noget bedre våben. Nogle bedre buer og nogle crossbow, så vi skal have... Ja, det ved jeg faktisk ikke, hvad vi skal have, for det er ikke helt klar over, hvornår vi kan det. Det skal vi have undersøgt også. Men det ved jeg ikke, om det bliver i dag. Vi laver lige de pile, vi kan, fordi vi skal jo huske, at det her, det er... forholdsvis primitiv, sådan der, så sætter vi lige dem her ned på den her, sådan der, og så de almindelige pile ned på den anden, hvis vi nu møder et eller andet.
Men jeg tror, jeg vil tage Mayflower, og så tror jeg, at vi skal have fundet et sted, hvor der er Pteranodons. Så det vil jeg gå lidt på jagt efter. Måske vil jeg lige starte med at sejle derover, se om der er noget lækkert derover. Og det kan være, at vi lige skal gøre det. Det kan vi godt lige gøre først. Lad os lige se, om der er noget lækkert over i den grønne over. Det kan også være, at der er en lækker Pteranodon. Sådan. Jeg synes, der er et eller andet mærkeligt, fordi normalt, når jeg sejler på tømmerflåden, så kan jeg se mig selv. Men herinde i Primitive Plus, der kan jeg ikke se mig selv. Det forstår jeg ikke. Der burde ikke være noget forskel på det. Det kan være, at vi er heldige, at der er Pteranodons her. Fordi nu har vi selvfølgelig valgt den eneste ø, hvor der ikke er nogen dyr overhovedet. Det var så måske lidt usmart at bygge starterbase på. Men jeg har egentlig ikke tænkt mig, at vi skal være så forfærdeligt meget længere her på den her starterbase. Jeg vil egentlig gerne snart ned og gå i gang. Åh, en power tank. Fedt nok. Det var meget fedt. Ikke fordi jeg ved ikke, om vi nogensinde kommer til at tæmme sådan en, men der er heller ikke nogen dyr her, eller hvad? Nej. Der er ingen dyr. Ingen dinoer. Okay. Fedt, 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 fedt. Men ved I hvad? Det bliver nok lidt trist og kedeligt at se på mig sådan rundt på vores awesome tømmerflåde, selvom det ser sygt godt ud. Prøv lige at se vand, og det er ligesom om, der ligger sådan en hinde på. Det ser vanvittigt godt ud. Jeg vil sejle over til min piratø, som jeg kalder den for, der hvor jeg i min sæson 3 havde base. Og så ses vi lige om lidt. Og så er jeg tilbage igen, og der er simpelthen så mange Pteranodons her. Den er 75, og det er umiddelbart lige den højeste level. 20, det gider jeg ikke. Det behøver ikke at være en high level, men det må godt være en, der er sådan nogenlunde, fordi ellers kan den ikke bære noget, så skal jeg bruge for mange point på det. Det kunne være fint, hvis du lige havde lyst til at lande her, min ven. Ja, og nu er det godt nok også blevet uvejr. Den har ikke lyst. Du har ikke lyst til at lande. Fedt, fedt, fedt. Vær ud i vandet. Det kan jeg ikke bruge til noget. Lad os se, hvad vi har, der er landet. Der er også en trike. Hvad level er du? En level 10 trike. Det kunne selvfølgelig også være meget fint. En trike. Ja, men det kan vi tage bagefter. Det tager ikke så lang tid. Jeg skal lige sikre mig, at jeg ikke får en eller anden skød til Randler. 60. Ja, ikke imponerende. Men hvad har vi derovre? Åh, 125. Jeg sagde godt nok, at det ikke gjorde noget, hvis det ikke var en high level, men jeg ser da heller ikke nej. Ah, nu skal du lige til at lette. Ah. Nej. Der er også en 125. Okay, det har været top dollar, men jeg har ikke rigtig noget ordentligt at tæmme med andet. Jeg har lige været her i kort øjeblik, og bliver det også mørkt sådan. Ah, det er lige skrald nok. Det er lige skrald nok. Kan du ikke bare lande? Jo. Og så. Får du altså lige nogle pile her, min ven. Så vil jeg gerne have, at du bliver søvne, så vi kan være venner. En female 125. Ah, det var sådan level 80, og den fik jeg slået ihjel. Fedt, fedt, fedt. Nej, det var ikke fedt. Ah. Nej, så kan vi få noget kød fra dig i hvert fald. Det var lidt ærgerligt. Det kunne den så ikke tåle. Jeg skød nok for hurtigt på den. Det kan godt være, at giver lige noget mere lys, fordi det er lidt mørkt her. Det kan godt være, at jeg skal lige have noget at spise også, kan jeg se. Dodo, der er masser af dyr her, hva'? Men hvor er der en fugl, jeg kan tæmme? Hvor er der en fugl, der er landet? Og som ikke er level ingenting. Ser det blodet ud, den der. Kilo der.
godt samle ressourcer og sådan noget, mens vi er der. Okay. Kan vi se noget? Kan vi se nogle... Kan vi se nogle pteranodons, der er landet? Vi kan se masser af pteranodons, men jeg ved ikke, om de er luret, hvorfor jeg er her. Det skulle ikke være så svært at få fat i sådan. Kom så, pteranodons. Kom. Kom, jeg vil bare være venner. Og jeg kan godt lide så ordentligt tordenbrag, og så, puh, så bliver det bare helt stille. Det... Nå, nu skal jeg lige have noget stamina, jeg løber rundt her. Nu tror jeg bare, at jeg prøver at fange den første den bedste fugl. Og vi skal have Stive. Stive? Jeg er ikke helt klar over, hvem Stive er. Det er nok en, vi har, en af de andre har tæmmet. Men vi skal have Stive med os. Hvorfor skal det blive nat nu? Land nu, fugle. De må være trætte i vingerne af at baske sådan rundt. Ja. Nå, der var den der 125. Det der er det værste ved de her pteranodons, det er, at man skal virkelig... Der er noget derovre, men det er garanteret sådan en skrald i. Men det er lige før, jeg er ligeglad. Ja. Kom så, land. Jeg skal lige holde øje med dem. Det er simpelthen... Det er lige det der med at holde øje med dem. Ah, det var 60'er. Den kunne godt bruges. Jeg kan godt bruge en level 60. Ja, det var fint. Det var perfekt. Og så må vi se, om vi kan lade være med at slå dig ihjel denne gang. En. To. Tre. Fire. Fem. Sådan, så er det ned. Ved du hvad, jeg tror, jeg gjorde før? Det må jeg se. Det må jeg grine mig selv bagefter. I sidder sikkert allerede og skraldgriner og tænker, hold da op en klaphat. Jeg tror faktisk, at jeg har kommet til at bruge de forkerte pile. Det var derfor, den døde lige før. Fordi jeg plejer altså ikke at dø. Så er vi i gang. Så ligger du der og hygger dig, og du har masser af kød, og din torpor falder næsten ikke særlig hurtigt. Skal vi lige se, om vi kunne få os en trike med, nu vi var her alligevel, og der går sådan nogle trike-basser rundt her. Hvad har vi derovre? En 35. Nej, jeg gider ikke. Jeg gider simpelthen ikke at tæmme level 35. Der er også en parsav af level 110. Den overvejede jeg også et kort øjeblik. Men... Nej, hvad var du? Du er kun level 10, og det er fint nok, fordi at, jeg skal lige have fuld stamina. Okay. Ned med dig. Sådan der. Yes. Så har vi en bærsamler. Jeg er helt med på, at den er virkelig low level. Har vi ikke nogen bær til dig? Jo, det har vi. Det var ikke mange major berries, vi har. Vi kan lige samle lidt bær så. Det lyder som om, der kom et eller andet. Nej, tænker jeg. Lad os se, om vi kan få fat i nogle flere major berries. Ikke alle de der stim. Dem er jeg ligeglad med. Et major berry. Fedt. Og Stevie, var det ikke forhørt vores dodo? Vi kan være, vi lige skal gå ned og tage Stevie også. Hvor vi alligevel er. Der er lidt flere major berries der. Jeg tror ikke, den skal have så meget. Jeg tror, det her er nok. Ja, den skal ikke have ret mange bær. Kan I se det? Sådan der. Så kan du lige lægge der og hygge dig, Trikebass. Jeg har materialer med, det kan vi egentlig lige så godt lave med det samme, til at lave en Pteranodon-sadel, men jeg har ikke taget med til en Trike, tror jeg. Jeg har heller ikke lært at lave en Trike-sadel. Men skal vi ikke lige drønne ned og hente Stive? Det er godt nok fristende, hva'?
Vi prøver lige. Kunne være fedt at have en mere. Sådan der, og vi har kød. Bum. Ja, jeg har ikke brugt alt kødet. Sådan. Vi løber lige ned og henter Steve, og så må vi hellere gå tilbage og se, hvordan den første Tyranodon har det. Fordi jeg er ikke helt sikker på andet, end jeg bliver nødt til at give den nogle bær. Så har vi sådan to. Dem skal vi i hvert fald ikke lege med i dag. De får bare lov til at gå og hygge der, de der to store banditter der. Og vi har indgang herom, fordi jeg... Stevie? Hvor er du, Stevie? Stevie, kom så. Nå, du er sådan en. Ja. Din lystrosaurus, den kunne jeg slet ikke... Jeg kan slet ikke huske, er det mig, der har tæmmet dig? Nej, det tror jeg ikke. Lad os få Stevie over på tømmerflåden. Og så tager vi også ham med. Så tager vi lige tømmerfloden lidt tættere på land. Jeg tror ikke, vi får Stevie ombord. Kom så. Ej, hvor du piler afsted på dine små ben, hva' Stevie? Ja. Og jeg skal også både være sulten og alt muligt. Kom. Jeg skal lige have noget drikker også. Der kom lige en telefon i vejen der. Sådan der. Men jeg har fået Stevie op på, og lad os så løbe tilbage til vores to tames og se, hvordan det går med dem. Nå, jeg har fået level op også. Hvad skal jeg bruge på det? Jeg tror, jeg tager noget mere vægt. Sådan der. Og nu er jeg også med at huske, hvor er de der... Hvor er de henne? Hvor er mine tames henne? Triken er allerede tæmmet. Fedt. Der står der og hygger sig. Og hvordan ser det ud med vores Tyranodon? Den første, den lagde vi ned herovre et eller andet sted, ikke? Herovre... Okay, det kan godt blive lidt svært. Lidt svært. Der. Hvordan ser det ud med dig? Jo, det ser egentlig fint nok ud, tror jeg. Jeg tror faktisk, den er god nok. Jeg kan give den en... Har vi nogen narkotik med? Nej, vi har narcoberries. Ja, der har vi lidt. 1, 2, 3. Og så tager vi lige det her med. Der er rigeligt kød til dig. Sådan der. Så er du godt i gang, og så bliver vi over til den anden. Det er jo ikke, når man masse tæmmer på den her måde, så er det sådan lidt. Okay, du dør. Svær giver du ikke prime, det er jo så dejligt. Nå, der kom du, hva? Skulle lige være med. Ja, jeg blev selvfølgelig også lige afbrudt af en telefon. Sådan er det. Så var det heroppe et eller andet sted. Jeg kan ikke, ja, det værste tidspunkt for mig, synes jeg næsten, er på det her tidspunkt af dagen. Der ligger den. Hvordan går det med dig? Ja, det kommer lige til at tage et øjeblik, tror jeg. Det kommer lige til at tage et øjeblik. Ja. Trikebasse. Jeg tror, jeg skal have samlet nogle flere narkobærs. Hvorfor tog jeg ikke nogen narkotik med? Hvad skal man egentlig lave? Kan vi lave? Hvad koster det at lave en trike sådan? Trike. Skal den laves i et eller andet? Jeg mangler bare noget træ, så kan jeg lave den også. Det er godt. Det er godt, vi har lavet det her. Så kan vi ride på den. Det er altså lidt noget. Det er lidt nemmere at ride. Sådan der. Fremstil. Så rider vi lige dejst ned på tømmerflåden. Uha, der bliver trængsel på tømmerflåden. Sådan der. Og du har allerede fået level. Fedt. Jeg ved ikke lige... Hvad skal du have? Du får lige sådan der. Kan du bevæge dig? Ja, det kan du godt. Det kan du godt. Og jer, der ser med derude, I må meget gerne hjælpe mig med at finde på navn. Det er ikke meget stamina, den har, den her.
Det var ikke nogen stor spurt, der var i den, hva'? I må selvfølgelig gerne komme med navn, så jeg ikke selv skal finde på alting. Så skyd løs med, hvad vores trike her, den skal hedde. Og vi ser, om jeg overhovedet kan have alle de byer. Nej, jeg kan altid, fuglene, de kan altid bare flyve. Sådan der. Så står du der. Unfollow, så er vi sikre på, at ikke noget af det følger med. Og jeg tror sådan set bare, at jeg vil vente på, at de her to dyr, de bliver tæmmet. Og så vender jeg tilbage lige om et øjeblik. Og jeg er tilbage igen, og jeg har fået min første, den blev 89. Så du kommer til at hedde Warp 8. Ikke Warp 9, hvorfor skriver jeg det? Jeg skal lige se en gang. Warp 8. Den behøver jeg ikke hjælpe med. Mine Tyranodons, de skal hedde noget med Warp. Okay. Sådan der. Og vi har en sadel til dig. Og kan vi lige se, om vi overhovedet kan komme nogle vejene med dig. Kan du flyve? Ja, men det går ikke vanvittigt hurtigt. Men det er fint nok. Fedt nok. Så har vi første Tyranodon i hus. Der var lige lidt glitch der. Jeg tror bare, vi parkerer dig her, min ven, og så kan du få lov til at lave sådan en follow. Så tager vi sadlen. Unfollow. Og så tager vi lige sadlen fra dig igen. Ja. Easy comes, easy goes. Super fedt. Fedt. Første fugl. Warp 8 er en realitet. Og lad os se at få tæmmet den anden også. Og ja, så er jeg tilbage igen. Lige om lidt. Og jeg er tilbage igen. Og jeg trykker hele tiden på forkert knap. Sådan der. Og vi har fået vores... Og den blev faktisk ret højt level. 186. Ja. Yeah. Og så var jeg lige overtaget at droppe også. Der var en kobra til at sad og en tegning til sådan en. Hvad kan du have? Hvad har du af vægt? 231 kilo. Bevægelseshastighed. Sådan der. Lad os lige prøve en gang. Og lad os tage den her væk. Lad os se en gang. Hvor fed er du lige. Wow. Fedt. Og jeg prøver lige at se togen derovre. Altså, skyerne, det ser helt sindssygt godt ud. Det ser så godt ud. Ej, hvor fedt. Vi er flyvende, venner. Vi er simpelthen flyvende herinde nu. Og vi har en han og en hund, tror jeg. For det, ja, kan det passe? Var vi så heldige? En han, og vi har ikke givet dig noget navn. Og det skal vi have gjort. Og du skal selvfølgelig hedde Warp 10, for du er awesome hurtig. Ej, vi skal måske på et tidspunkt. Men der er kommet så mange nye fugle i... vi tager lige dig og sætter på follow, og dig og sætter på follow, og så skal vi ellers i gang med det her cirkus, der hedder at komme tilbage til vores ø med alle vores nye fugle. Der er kommet en masse nye fugle, og det skal vi selvfølgelig også have kigget på så hurtigt som muligt. Jeg laver jo også Scorched Earth, jeg ved ikke hvilken en af, ikke et af stederne, jeg får tæmmet først de her nye fugle, eller nogle af dem. Det må vi lige se. Nu er vi i hvert fald et godt stykke videre på vej mod at kunne flytte ned i Redwood-området. Jeg skal bare have aftalt med de andre, hvornår de synes, de er klar til det. Så vi kan komme derned. Men lige nu vil jeg sejle tilbage til vores ø, og så ses vi lige om lidt. Og her tilbage på øen igen. Og prøv lige at se, hvordan Warp 8 synes, at den skal være parkeret deroppe. Jeg har lavet en sadel mere. Jeg kunne lige lave en sadel mere. Fordi det er lidt nemmere med de her fugle her. Det gode ved det her sted er, at vi ikke behøver at spekulere så meget på farlige dyr, der kommer og angriber os, fordi det gør der ikke. Sådan der. Jeg har også fået level igen. Fedt. Ja, altså prøv lige at se vores... Prøv lige at se en dyreflok, vi har her, ikke? Hva? Vi har fået Temmers & Trike, og I skal huske at hjælpe med at komme med navn til den. Og vi har to Tyranodons, som jeg selv har taget mig kærligt af og navngivet. Jeg synes, det har været en okay episode. Vi har i hvert fald fået os nogle dyr nu, og nu kan vi ligesom komme videre og begynde at flyve rundt og undersøge, hvor er det, vi skal have basen dernede, fordi det gør jeg helst ovenpå en fugl, for det er mega farligt. Så tusind tak, fordi at, du har set med. Husk at trykke på den der like-knap, hvis du gerne vil se mere ark fra mig, og ellers så bare have en helt fantastisk dag, og så ses vi. Hey, hey!